det er Kompgen her, og det er snart konfirmationstid derude. Så det betyder, at der er rigtig, rigtig mange af jer unge, der skal til at bygge jeres egen computer. Eller i hvert fald godt kunne tænke jer at prøve, uden at se, om I kan ødelægge det hele. Så i dag spiller vi PC Building Simulator. Og jeg håber, at jeres dag er midt for min og familie, der er rigtig, rigtig god. Spillet på Steam. Der er links til det lige nede i beskrivelsen. Jeg er ikke tjent ud nu. Det er for gode anmeldelser, så jeg tænker, det kan nok ikke gøre helt galt. Jeg skal nok lave en rigtig PC Build video, når vi kommer lidt tættere på konfirmationen. Men det er ved at være op over. I know. Så vi kan vælge mellem Career eller New Game. Jeg tænker, det her er noget tutorial eller noget. Jeg har bygget en del PC'er, så jeg ved, hvad der skal sådan i de... Jeg ved, hvad for en ting, der passer i de rigtige huller. Hvis man kan sige det sådan. Det ved jeg ikke, man kan. Så vi klikker New Game. Og ser, hvad der sker. Det, der, hvor jeg tænker, at spillet kan blive udfordret, det er ved at finde de sådan helt rigtige dele og sådan noget. I don't even know. To begin your PC by the doorway and... To begin, go to your PC and open the email program. You've got mail. Så vi kan faktisk bevæge os rundt. Nice, lad os lige tjekke vores sted ud, mand. Så jeg tror, vi har vores eget firma. Click to leave workshop. Ending day. Here you end your day. Bla bla bla. Det vil vi ikke. Back to office. Musikken er pænt høj. Nu skruer vi lige lidt. Jeg havde skruet en del ned for den. Nu skruer vi endnu mere ned for den. Sådan der. Jeg har skruet en del ned for den. Så vi er level 1, og vi har minus $15. Det er jo god start. God start på dagen. Men vi har fået en mail. Så vi klikker. Click to use computer. Fed baggrund. Det ligner noget Linux, det her. Det klikker vi e-mail. Vi dobbeltklikker e-mail, mener. Så vi har... Welcome to your new PC shop. Hey, thanks for taking over the PC shop for me. Sorry, it's not in better state. Blah, blah, blah. The company isn't doing well. There's no money. Okay. Der kommer regninger hver gang om måneden. Fedt, mander. I had a job on the go with you. Okay, så vi har allerede en PC, vi skal bygge. Se, eller vi har et eller andet, vi skal lave i hvert fald. Remember to use your thermal paste when putting in CPU. Okay, tak for tippet. Det burde jeg have styr på, hvis jeg skulle arbejde her, tænker jeg. Okay, så den første opgave, vi har fået, er fra G. Albin. Gary. Den er fra Gary, og min computer arbejder helt vildt langsomt, så jeg tror, jeg måske har virus. Er noget, du kan fixe? PC status ready to boot. Go to PC. Okay, så den her computer skal scanne for virus. Den kan godt komme ind i OS. Lad os click to pick up. Okay, vi stiller den her. Vi stiller den her, men så PC Building Simulator. Den er meget fed, den her. Hvad kan jeg se? Press P to press power button. Okay, og click to work on this PC. Så den her skal plukkes ind på en eller anden måde. Kan vi bare gøre det sådan her, eller? Scan, press P. Nu prøver jeg at trykke på power button. Det sker der ikke noget. Den er ikke plugget ind, mand. Okay, så click to work on this PC. Plug the PC in. Okay, press 3 or the cable button to plug the monitor. Okay, så først skal vi trykke på 3. Okay, attach cables, check. Power cable, check. Hvad er det der? Connect PSU, det gør vi. Sådan, vi har gjort det. Vi har allerede taget strømstik i. KX, jo, okay, jeg kan godt se. Vennerne, jeg kan okay, så det her, det er hvad? Ingen om, hvad det er. Connect motherboard? Ja, hvorfor ikke? Jeg ved ikke, hvad det er, jeg connecter lige nu. Det er nogle USB-fætter. Hallo? Det er skærmen. Okay, insert USB drive. Now you need to put in your USB drive, so you can install the virus scanner. Det er en god idé. Altid have sine programmer på et thumbnail. Men hvor er den henne? Hvor? install? Måske her? USB drive. Cell? No. Exit. Right, vi prøver at tænde den. Vi prøver at tænde den, mand. Se, hvad der sker. Ready to boot. Sker der noget? Hvor er min USB-fætter henne? PC can boot. Okay, så vi skal have fundet min USB-fætter. Install USB drive. Vi har gjort det. Vi har taget USB-drive i Tobias Lemon Squeezy. Så nu kan vi tænke, at vi kan installere et eller andet program nu, måske. Kan vi gøre det hernede? PC parts. No. Vi skal installere antivirusprogrammet. Ikke virusprogrammet. Vi skal installere antivirusprogrammet. Kan vi gøre det... Går vi herover? Vi går nok herover. Vi kan install the virus scanner. Click add remove programs to install virus scanner. Okay, så det gør vi. Add remove programs. Virus scanner. Check. Vi installerer virus scanner. Jeg har lidt troet, vi skulle bygge noget computer. Men det kan være, det kommer måske senere. Det kommer nok senere. Warning, files found. Files infected 477. Clean files. All done. Continue. Vi har gjort det. Vi har fjernet alt virus på den her computer. Easy peasy, lemon squeezy. Hvad gør vi så nu? Press P to leave by the door. Press P to press power button. Hvad der? Kan vi ikke slukke den herinde? Den er bedre at blive slukket ned, sådan her. Sådan her, vi har gjort det. Så skal vi nok lige fjerne kablerne, tænker jeg.
tænker jeg, skal vi måske slet ikke. Remove. Ja. Remove. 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 Alt det vigtigt, det der. Ah, her skal den være. Click to place PC. Collect your reward. Now you need to collect your pay. Go to email and hit collect. Så er der anden mand. $100 lige ned i foret for at lave den der. Hvordan gør vi det? Click collect. Vi har gjort det. $100. Nu har vi $85. Okay, har vi fået en takke-email? Vi har fået en takke-email. There we go. Og så Gemma. Okay, nu får vi mange jobs. Hvad sker der? Okay, okay. Rolig. Rolig. Jeg får stress. Jeg får stress af alle de e-mails. Så Gemma her vil gerne have en ny harddisk installeret. Fint. Ham her vil gerne have fjernet virus. Det giver væk. Det er kedeligt. Broken virus card. Replace virus card. Den er dyrest. Den giver flest penge, den her. Den her giver kun $100. Den er åndssvag. Så denne her giver $300. Jeg ved ikke helt, hvordan det kommer. Ja, vi prøver at tage den her. Vi prøver at tage den her. Customer's PC will take a day or two to arrive. So end the current day. Okay, så jeg tænker, go to the shop and buy the components you need, so you can have them delivered at the same time as the client's PC. Okay, okay. Det jeg tænker er, at det er måske en god idé at acceptere alle de her, så de er her i morgen. Men vi kan ikke, den her kan vi ikke rigtig endnu. Jeg tænker, at vi ikke kan købe et grafikkort. Den her tager vi også lige in transit. Så den her, vi skal bruge en Mortoni Easy Store 500 GB, eller 500 gigs 3, et eller andet. Den skal vi have, den her. Okay, så hvordan får vi den så? Så skal vi ind i shoppen. Åh ja, baby. Så skal vi ind i shoppen, du har sagt. Storage. Er der kun den her? Vent lidt, ramte jeg den rigtige her? Nej, det gjorde jeg ikke. Det er den her 500 gigs hernede, vi skal af. Koster kun $50. Den kører vi. Det er det, den kører vi. Det er den her, ikke? Oh god, please see den. 500, er det 500 gigs som af? Det er 500 gigs som af. Shop, hvor blev den og den her. Add to cart. Okay, så får vi den her i morgen. $80. Use the delivery option to choose the best. Buy now. Give mig nu. Or arrive tomorrow. Alright, så får vi to computer i morgen. Den ene skal tages for virus, den anden skal have installeret et ny Los Harddiskers. Det gør vi, mand. Easy peasy, lemon squeezy. End day. Yeah. En ny dag gror. Vi har fået nogle varer her, og vi har fået de to computere. Så her, collect. Det er vores harddisk. Vi har gjort det. Skal jeg gøre noget her? Vi har den i vores inventory nu. Så vi vil lade os starte med dem, fordi den anden, den kender vi godt. Det er PC can boot, install den her. Okay, så nu skal vi installere en harddisk til den her. Jeg tænker, så længe vi kun har et bord, så kan vi kun arbejde på én maskine ad gangen. Det er mit bud. Og så når vi når længere hen, så kan vi få flere bord her. Vi må også blive level 3 for at få den der. 8 for den der. Jeg må være level 6 for at få den der. Og det her, der er alt muligt. Hvorfor en brandslukker? Slap af. Hvad kommer til at ske herinde? Okay, så vi skal installere en ny harddisk, den her. Install den der. Så lige nu skal vi ikke have den. Lige nu skal vi ikke have den sat til. Så vi remove sidepanel. Normalt vil jeg sige, man vil lægge den her på sådan en modde. Sådan en modde for at forhindre statisk elektricitet. Jeg føler ikke, det er så professionelt det her. Hvis ikke vi gør det. Men det er åbenbart. Remove sidepanel. Okay, skal vi først finde den her? Ah, det giver mening det her. Væk med den her. Og så skal vi finde ud af, harddisken sidder normalt herovre. Det er også, det er en drive bay det her. Spørgsmålet er, hvordan vi tager den ud her. Kan jeg få den ud herfra? Det kunne vi åbenbart godt. Okay, hvor er den så henne? Den er derovre. Vent, der er noget galt. Den kan da ikke komme ud der. Lad os lige fjerne den her. Jeg tror, det er meningen, vi skal fjerne den også. Oh god. Sådan, nu har vi gjort det. Okay, så vi skal installere vores nye harddisk her. Install. Harddisk. Storage. Der. Den her. Kan vi. Hvordan gør vi det? Har vi den nu her et eller andet sted? Lægger den på mit bord nu? Hvor er den henne? Like sådan der. Alright. Vi skal også have et kabel til den. Oh god, skulle jeg selv have bestilt det? Vent, skulle jeg selv have bestilt? Der følger der kabler med. Close drive bay. Oh no. Jeg skal bruge kabler til det her, mand. Kabel. Hvad er det? Connect. Okay, så det klarer vi bare sådan den her. Okay, så det var strømkablet. Så sætter vi datakablet i. Ved du hvad, vi sætter den bare den her. Bum. Easy peasy. Vi har gjort det. Okay, så tænk nok, der er fuld kabler med. Hvordan sætter jeg låget på igen her? Install. Det skal vi ikke. Exit. Vi har gjort det. Vi har sat en ny disk i. Så vi burde nok lige starte den op og tjekke. Vi burde nok lige starte den op og tjekke, at den rent faktisk også virker. Så derfor siger vi go away. Kabel. Der. Sætter kablerne i. Oh, ja, baby. Og så plukker vi bare det her i. Så plukker vi bare det her i. Easy peasy lemon squeezy. Og så tjekker vi harddisken virker. Det bliver nemt. Power on, mand.
Shoo. Går vi herover? Add remove program. Det vil jeg, jeg vil bare se at den nye, det kan vi kan ikke gøre så meget. Okay, men den starter op. Den starter op, og den sprang ikke i luften. Det tager, ved du hvad, det leave by the door. Den det vil jeg enig. Jeg er enig. Den er good. Den sprang ikke i luften. Det betyder at den er good. Sådan. Så vi siger cable remove. Det gør vi ikke. Remove, sådan der. Cable. Vi har gjort det. Nemt. Vi har gjort det. Efter en lang, hård arbejdsdag har vi klaret to maskiner. De ligger der. Easy peasy, lemon squeezy. Dem kommer vi til at lave boksen på. Det, jeg tænker, at nu kan vi tage imod den næste opgave her. Den er broken graphics card. Accept. Så skal vi have købt os et GTX 970 Gamer or better. Så vi kører det. Vi går i shoppen. Og så finder vi graphics card. Graphics card, blev sagt. En Nvidia. Kan vi få et Nvidia grafikkort? Det kunne man ikke søge på. Vi skal have det. Vi skal have den her Sean GeForce Gamer XL. Vi kører den her. Atukar, det ikke den, han vil have? Det er så meget, den her, han vil have. Den får han. Easy peasy, lemon squeezy. Sådan der. Bye now. Så skal vi sætte et grafikkort i morgen. Det bliver super. Har vi fået flere mails? Account overdrawn. Oh god. Vi har. Okay, vi havde, det havde vi slet ikke penge til. Det er klart. Men det får vi jo. Det får vi jo lige snart. Jeg ændrer dagen her. Har vi accepted den der grafikkort? Nu kan jeg ikke huske, accepted vi den. In transit, det har vi gjort. Alright, så lige snart jeg ender dagen her, så kommer vi plus på kontoen igen. Og så er alt glad. Så er banken glad igen. Banken, de bliver glade for det. De kommer til at synes, det er skønt. Go to work. Jeg har lavet de her. Collect payment from email. Ah, det er det, vi skal gøre. Collect payment from email. Så skal jeg selv finde de her e-mails. Kan man ikke sortere dem på en eller anden måde? Der, collect. Sådan den der. Og den her, collect. Se bare der. Vi er vælger os i penge nu. Så kigger vi den der e-mail til en. For lige nu har vi et styks e-mail. Eller et styks maskine, vi skal klare. Giv mig den der. Exit. Sådan den der. Vi skal sætte nyt grafikkort den der. Og det glæder mig lige på det, fordi det er vi rigtig, rigtig gode til. Den er fed, den er. Den anden, der skulle scanne for virus i øvrigt, den var totalt måget til med støv. Så der skulle jeg rense den for støv også. Det var en langsom affære, og det var faktisk overhovedet ikke sjovt at gøre det. Så der er det. Så nu fjerner vi den her. Og så antistatisk underlag. Det er det, det hedder, den måtte vi mangler. Den ting, vi kan købe senere. Vi skal have den her ud på en eller anden. Remove graphics card. Det er. Er der nogen kabler i? Nix, der er ikke nogen kabler i. Okay, så vi skal have et nyt grafikkort i her. Er det. Vent lidt. Install graphics card. Så det er broken her. Jeg ved, om jeg kan reparere det på en eller anden måde. Eller om jeg bare kan sælge det. Ah, nej, nu sætter vi det her i hvert fald. Kan det. Jamen, kun være det her. Sådan der. Det er nemt det her. Det er mega nemt. Jeg ved, om vi er nødt til at boote den op egentlig. Det er vi sikkert. Nu sætter vi den her på os. Så der. Vi har gjort det. Vi har sat vores første grafikkort i. Easy peasy, lemon squeezy. Vi skal boote den op, fordi PC status not plugged in. Jeg kan ikke få lov til at aflevere den, uden at have bootet den op. Hvilket også er fint nok. Det er ikke det, jeg siger. Selvfølgelig skal vi lige teste, at det, vi har lavet, også rent faktisk virker. Så det gør vi da, mand. Vi har gjort det. $525. Collect. Easy peasy, lemon squeezy. Oh, se, vi har level up. PC Building Simulator Team. You've unlocked Cryogic Case Fans 6th Gen Intel Generators Auto Connect Tool. Auto Connect Tool, den lyder mega fed. Den skal vi have. These components are available right now. Well done. Okay, så vi har tre mails, vi kan kigge på her. Den ene, han vil gerne have flere RAM i, hvilket er fint. Den kan han bare downloade fra nettet af. Downloade nogle flere RAM til hans computer. Og så har vi Audrey, som har en maskine, der bliver for varm. Replace air cooler, clean out dust. Den tager vi også. Help quickly. Remove viruses. Den tager vi også. Det skal gå stærkt, den her, fordi der skal ske et eller andet stærkt. Okay, så lad os kigge på den her. Ham her skal have flere RAM i. I'm giving my daughter's PC and she needs a lot of RAM, apparently. Okay, så der er I've currently got 2 and 4 RAM slots on my. Jeg er forvirret. I've currently got 2 GB and 4 RAM slots. Okay, så han har 4 GB RAM. Og han skal bruge sig. Vi skal bruge flere RAM. Og ham her skal bruge en ny aircooler. Kan jeg ikke få at vide, hvad det er for en aircooler? Lad os starte med at købe nogle flere RAM. Vi skal bruge nogle flere RAM. Memory, det er. Vi skal bruge 16 gigs. Vi køber dem enkelt. Vi køber dem stickwise her. Okay. Så vi køber de billigste RAM, tak. Vi skal have de billigste RAM. Det billigste vil være at købe den her, ikke også?
tror jeg. Jo, den her, to af dem her. Add to cart. Add to cart. Cheers, mate, i speedlamskyld. Men så tager vi bare de rammer, der sidder i, og smider dem her i, og så er alle glade. Så dem her skal vi have, og så ved jeg ikke med hans køler. Jeg ved ikke, hvad det er for en computer, jo, han har. Jeg ved ikke, hvad det er for en maskine, han har med. Så kan jeg ikke smide ny køler i, før vi får den. Alright, så er vi nødt til at få den. Ham her, det var fint. Så er vi nødt til, okay, så vi bestiller bare det her fra shoppen af. Easy Bislam Squeezy. Bum, nemt. Prøv at se det bedste der. Det er farmands computer, han giver til sin datter. Det er bedst uden lige her. Den skal have flere RAM i. Den skal have flere RAM i, det kan vi sagtens. Click to work on PC, remove den her. Nemt. Rammene, de sidder der. Jeg tænker, at vi bare fjerner den her 82. Vi kunne ikke engang, altså vi kunne ikke have brugt den her til noget som helst. Vi fjerner den. Kan vi? Vi fjerner den, blev sagt. Sådan den der. Sådan den der. Væk med dig. Og så smider vi sprit nye, mega fede ramme i. Memory. Se, vi har dem her. Normalt vil man læse på motherboardet og finde ud af, hvilke to, eller til manualen, og finde ud af, hvilke to slots, de skulle sidde i. For det kan sagtens være, det er den her, og den her, eller det er den her, og den her. Det er sjældent de to ved siden af hinanden. Det finder jeg ved nu. Er den lukket her? De klikker også selv ned, dem her. Den er vist lukket. Install. Næste. Hvad er den der? Hvorfor kan jeg ikke incomplicate? Hvorfor kan jeg ikke sætte den der? Ah, jeg skal åbne dem her. Okay, jeg skal åbne dem her. Vi sætter den her. Vi sætter den her, fordi det er et super godt sted at sætte den. Og den har svært gjort det. Vi har sat den. Nu skal vi bare boot den og tjekke, at den også rent faktisk virker. Install denne her, mand. Bum. Easy Beatles. Den klikker den bare fast. Man kan købe det der Auto Connect Tool, som gør, at de her kabler selv bliver sat til. Det koster 1000 penge. Det koster 1000 penge. Det har vi overhovedet ikke nu, så det venter vi lidt med, tænker. Men meget smart. Alright, så den her PC er den, der bliver for varm. Jeg tror, vi skal have skiftet køleren ud på den, ifølge spillet i hvert fald. Men vi skal også have fjernet alt støvet fra den. Vi skal fjerne alt støvet fra den. Vi kan starte med at fjerne kølerne. Remove air cooler. Er den gået i stykker, eller? Unplug motherboard. Gør vi lige. Er den gået i stykker? Det kan vi se herinde, hvis vi går ind i install. Og så siger vi cooling. Den er broken. Den er broken. Vi kan få $0 for den. Okay, vi vender lige med selv den, fordi vi skal jo lige... Vi skal jo lige sikre, at vi køber den rigtige model til computer bagefter. Men nu skal vi have fjernet alt støvet fra den. Vi går ind i tools, compressed air, og så kommer man bare i gang. Kommer bare i gang med at spraye alle de steder, der ser ud til at være støv på den her. Og så skal spillet nok sige, når vi er færdige. Prøv at se, hvor meget støv der er. Prøv at se, hvor meget støv der er. Sådan. Det bliver godt, det der. Var det? Nej, det er overhovedet ikke det. Der er mere støv. Blow out air dust. Der er meget mere støv. Der er meget mere støv. Jeg ved faktisk ikke, hvor der er støv henne endnu. Blowout er sådan, vi har gjort det. Clean out dust. Easy peasy. Lad mig skrive. Så skal vi bare bestille en ny. Vi skal bestille en ny køler til den. Og lad os lige tjekke på, hvad det er for en. I cooling. Mortoni Thermal 100. Okay, Mortoni Thermal 100. Den kører vi. Easy peasy, lad mig skrive. Vi skal også huske på et thermal paste på. Upgrade not working. Det lyder som en, der det lyder som en utilfreds kunde. Så venter vi lige med at kigge på. tænker jeg. Cooling. Mortoni Thermal, den der. Add to cart. Vi har nemlig, så vidt jeg kan se, så har vi thermal paste. Så det gør vi. Så nu kigger vi bare. Missing thermal paste. Hi, I bought a piece from you for 6 måneder siden af Tim. Og den bare Tim sagde jo godt, at han havde glemt at putte thermal paste på nogle computer. Det kan man altså ikke bare glemme, tænker jeg. Det finder man ud af lynhurtigt. Jeg vil gerne have den fikset gratis. Ja, det synes jeg, det er fair nok. Det vil vi gerne gøre. Upgrade not working. I recently upgraded my PC, now it's not working properly. Okay, så det er ikke mig, der opgraderede den. Ah, fedt, mander. Vi skal install Sheen Power King 600. Er det en PSU, måske? Den tager vi. Sheen Power King 600. Lad os lige bestille sådan en også, så. Det havde været smart at bestille den sammen med det andet, men det kan være, at de kan nå det nu. Ah, en ny dag gror. Og dagens første opgave vil være at installere den spritnye... Vi sælger den der. Installere den spritnye køler. Den her. På computeren her. Og så skal vi lige have tilsluttet den. Blev der sagt. Vi skal... Den skal tilsluttes, blev sagt. Unplug motherboard. Er du ikke tilsluttet, er det? Prøv at se, hvor... Nej, kablet er der. Hvad gør vi så? Tror vi cables? Ja, vi tror cables. Sådan. Sådan. Vi har gjort det. Easy peasy, lemon squeezy. Så er den tilsluttet. Det er sådan en rimelig stock køler. Den er rimelig nederen. Men vi har gjort det. Easy peasy, lemon squeezy. Så den er fikset. Den er faktisk meget fed, den der. Jeg kan godt lide, det er meget stilren case. Og så burde vi lige... CPU needs thermal paste. Jeg har jo lige sagt, der skulle thermal paste på. God damn it. Okay, jeg er glad for, at spillet rent faktisk fortæller mig det, for det er så tydeligvis glemt det. Thermal paste. Ja, det er sådan, jeg også vil putte thermal paste på. En lille klump på størrelse med en ær der, og så bare køler ned oveni. Install. Da-da-da. Bye.
Bum. Nemt. Det er sådan, jeg også ville gøre det. Jeg er glad for, at spillet er enig med mig. Det er sådan, man smider. Det er sådan, man sætter thermal paste på sin computer. Det behøver ikke være sværere. Sådan der. Og den her. Bum. Skal vi lige boote den op også, for at sikre sig, at den rent faktisk virker? Lad os bare gøre det, mand. Bum. Easy peasy, lemon squeezy. Jeg burde nok købe en eller anden form for test på den. For at sikre sig, at den ikke bliver for varm. Og sikre, at kølepastaen virker sådan noget. Det glemte jeg. Det glemte jeg. Den er fin. Nu afleverer vi den til ham, der havde... Jeg kan ikke engang huske, hvem der var. Var det ham her? Der er mere. Collect. Sådan. Vi har over 1000 penge nu. Vi har over 1000 penge nu. Peace not turning on. Jeg bliver ved med at tro, det er sådan, at klager jeg får. Men det er det heldigvis ikke. Det er det heldigvis ikke. Nu vender vi lige ham med det. Fordi vi har to maskiner mere her. Der er den der fix og upgrade. Jeg kan ikke huske, hvad det var. Den her install power. Den skal være. For vi har købt en ny strømforsyning til den her. Vi har købt en spritnøje strømforsyning til den her. Se en... Okay. Den skal sådan lige bare sluttes til. Cable. Den der. Power. Og så skal vi bare installere 3D Mark på den, tror jeg. Ja, lige præcis. 3D Mark Advanced Edition. Run, man. Let's go. Kan jeg gøre noget andet, mens den kører? Fordi det kunne godt forestille mig at kunne tage lidt tid, det her. Oh god. Det er derfor, det er smart at have flere borde og sådan noget, tænker jeg. Fordi det der kan da godt tage noget tid. Vi venter med at købe den der Auto Connect Tool, til vi rent faktisk har... Til vi har et bord mere, fordi... Den kan da stå her i lang tid, kan den ikke? Okay, jeg burde måske have installeret power supplyen først. Okay, den er færdig nu. Vi har ikke installeret power supplyen. Vi har ikke installeret power supplyen. God damn it. Power off, mand. Så tror jeg, der er sket noget. 3D Mark 3844. Det, jeg ved ikke lige, om det er meget let. Men den er done i hvert fald. Den burde være done nu, ikke også? Leave by the door. Power. Sådan der. Easy be level, skal vi sige. Click to pick up PC. Og så stiller vi den bare her. Nemt. Og den, jeg kan ikke huske, hvordan det var. Fix. Apply thermal paste, alt muligt. Den kan vi også blive klar. Den kan vi nemlig klar, fordi det har vi mega styr på nu. Apply thermal paste. Og så er jeg spændt på, om vi bliver level 3 på det her. Okay, okay, okay. Done den der. Remove. Den der. Rrrt. Og rrrt. Sådan der. Remove den her. Og den der. Install. Der er slet ikke noget thermal paste på. Det er en Ryzen, har I set det? Det er ikke noget. Så jeg var overrasket. Jeg er overrasket, fordi... Ja, ikke, jeg har sendt Ryzen. Ikke noget. Ikke noget. Jeg sagde ikke noget. Install. Cooling. Den der property of ham der. Så den må jeg ikke bare sælge, eller? Blup. Cable. DR. DR. Install den her. DR. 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 Vi har gjort det. Så skal den bare lov til at køre 3D Mark. Det tror jeg nok, vi kan. Install. Nej, det var ikke det, jeg ville. Overhovedet, jeg ville. Cables. Sådan der. Power cable. Det her, jeg kan ikke se, hvad der har været her, men det er noget USB og noget skærm, og sådan den er. Vi har gjort det. Vi har gjort det. Power on, mand. PC kan boot to OS, det håber jeg meget, den kan nu. Det kan den godt. Sikke et flot baggrundsbillede, han har på sin computer. Jeg har glemt at sætte... Nej, det har jeg ikke. Jo, det har jeg. Jeg har glemt, at jeg skal jo sætte USB-stik i. Det kan vi heldigvis godt sætte i, mens den er tændt. Den der. Sådan den er. Så burde vi få adgang til 3D Mark herovre, tror jeg. 3D Mark Advanced Edition. Installing. Sådan der. Og så skal den bare lov til at køre. Skal den bare lov til at køre. Kom så, spil. Jeg er mega klar, når du er klar. Restart. Okay, så gør vi det. Gigabyte. Omega Systems. Jeg kender ikke det Omega Systems. Er det noget rigtigt, mon? Den kører i hvert fald. Den kører i hvert fald. Og det betyder, at vi kan læse lidt mails i mellemtiden. Fordi vi har... Den er det, vi laver nu. Den har vi lavet. Upgrade not working. Den har vi lavet. Collect. Sådan. Nu har vi 1500 bananer. Isbil, jamen skulle oh god, available for upgrade work. Jeg får stress af alle de her mails. Mega stress. Ham her skal have installeret nyt bundkort. Den tager vi. Den tager vi. I think it might be the if it needs a new one, I know it needs a Skylake socket. Okay. Så jeg kan bare købe et nyt bundkort, der skal have en Skylake socket, eller? Lad os prøve at se. Motherboards. Sky, kan jeg filter på noget? Det kan vi godt. Så jeg kan bare købe et af dem her, eller? Vi tager det billigste, så, tror jeg. Tror nok, vi gør. Tager det billigste, og så lad os se, hvad det næste... available for upgrade work. Are you available to upgrade my computer? I want 4 GB of RAM installed. And can you take 3D Mark to... Okay, det kan vi godt. Det kan vi godt. Vi vil gerne have 4 GB RAM installet. Vi burde jo lige vente og se, hvad der er i forvejen. Men omvendt, så er jeg lige ved at bestille nu, jo. Kan vi ikke bare bestille en mere? 4 GB RAM. Må det ikke det sådan en af, vi kører den billigste? Det er den her nede. Er det ikke? Den her nede, der er den billigste. Value RAM. Vi kører Value RAM. Den bliver jeg glad for. Den bliver jeg glad for. Bye now. Sådan, vi har gjort det.
Og skifte et bundkort er jo lidt at som bygge en helt ny PC, for du skal have det helt ud. Du skal have alt, hvad der sidder fast til bundkortet ud. Og ved I, hvad der sidder fast til bundkortet? Det gør alt! Alt sidder fast til bundkortet. Så det er som at bygge en helt ny computer der. Så vi tager den her ud. Så den her ud. God damn it. Spørgsmålet om vi skal have adgang til bagsiden. Det finder vi ud af om lidt. Kan vi få den her ud? Hvorfor kan vi ikke det? Oh god. Jeg skal huske, hvor alt det her sidder henne bagefter. Oh nej. Open CPU shield. Det må vi også hellere gøre. Sæt CPU'en ud. Jeg tænker, man ville gøre det her, mens bundkortet var ude. Sådan. Nu kan vi tage bundkortet ud. Der sidder 6 skruer. Oh. Og så skal vi sætte det nye bundkort i. Og så skal vi bare have plottet alt til igen. Oh god. Okay, jeg burde have styr på det. Alright, det nye bundkort i. Og der er ikke så mange hints til, hvordan vi lige gør her. Der står bare replace motherboard. Så nu skal vi ligesom huske det hele fra starten af. Så det første vi gør, er, nu tager vi bare en ting ad gangen. Vi tager bare en ting ad gangen. Vi skal have CPU'en i. Sådan der. Open CPU shield. Insert CPU. Intel Celeron. Det er en gammel CPU det der. Eller er det, det er i hvert fald en skrald CPU. Lad os sige sådan. Vi sætter thermal paste på. Bum. Jeg kan ikke putte mere på, vel? Jeg kan ikke komme til at putte for meget på. Install. Køling. DR. Den smider vi på. Sådan der. Så der må være et kabel til den, vi lige skal... Ja, den her. Den skal i DR. Nemt. Alright. Så langt, så godt. Så langt, så godt. En ting ad gang. Det næste, vi smider i, det er... ramstængerne. Vi smider ramstængerne i. Og jeg synes, de sad forkert før, så vi sætter dem rigtigt den her gang. Vi åbner lige den her også. Og den her også. Og så sætter vi næste ramstang i. DR. Giv mig den. Det er sådan. Åh, oh, det skulle vi ikke. Okay, så dem, og dem, så skal vi grafikkortet i. Graphics card. Den der. Kan være det her. Der skal ikke så meget power. Okay, lad os lige tjekke. Hvad har vi nogen del? Vi kan sælge. Den er broken. Det sælger vi. Vi har ikke nogen del til år. Oh. Okay, jeg tror, vi kan sælge den der. Storage. Vi har ikke nogen del til års lige nu. Okay, så nu skal vi bare sætte alle kablerne i. Vi skal bare sætte alle kablerne i nu. En til i gang. Det her, det må være harddisk-kabel. SATA-kabel. Den skal der i. Alright. Den her, den skal i strømforsyningen. Der. Det er begge to bundkort. Der. Var det det? Nej, vi skal også have fundet casen til den der. Jeg tror da det. Jeg tror, vi har gjort det. Ja, replace motherboard. Den er så grøn nu. Jeg tror, vi har gjort det. Så lad os prøve at se, hvis nu samler den, om den så rent faktisk virker. Og så tror jeg også, vi bliver level 3. Jeg tror, vi bliver level 3, når vi har gjort det her. Er I klar? Cable. Power on, man. Lad os prøve at se ad. Da. Det kan boot til OS. Det leave by the door. Power off. Sådan der. Så tager vi den. Sådan den her. Og så efterlader vi ud. Og lad os se, om vi bliver level 3. Er I klar til at se, om vi bliver level 3? Jeg tror, vi bliver level 3 nu. Hvad var det for en det her? Replace motherboard, collect. Bum. Vi er level 3. Og det betyder at vi har fået alt det her. Vi har unlocked alt muligt stuff. God damn it. Vi kan købe den her. Den koster kun 1500. Vi har opgraderet vores ting. Og det betyder nemlig at vi kan tage den her computer nu. Den skal stå lidt tid at arbejde med 3D Mark. Så den kan vi gøre klar herover, og så kan vi gøre klar til endnu mere stof her. Vi har udvidet vores lille Bix. Det går stærkt her. Det går stærkt i PC Building Simulator. Og hvis I godt kunne lide det spil, og godt kunne tænke jer at se mig på mig rundt og bygge endnu flere computere, fordi jeg tror, vi kan få flere og flere avancerede opgaver senere. Og måske bygge nogle helt vildt awesome custom builds og sådan noget senere, og så sælge dem selv. Så kan I vise det super nemt ved at smide den her video nogle likes og eller nogle kommentarer lige nedenunder. Uanset hvad det er, så tusind tak for det, som er. Jeg håber, I meget vil ses. In the next video.